1843 er Søren Kierkegaards egentlige debutår. Forud for dette havde han kun skrevet nogle få lejlighedsskrifter og sin doktordisputas, som handlede om ironien hos Sokrates. Nu i 1843 udgiver han hele 6 værker, hvoraf det første, enten eller, er hans forfatterskabs mest omfangsrige værk. Enten eller fører os direkte ind i Kierkegaards begrebsverden. Man må træffe et valg. Kierkegaard vil tvinge læseren til at træffe den afgørelse, hvorledes han vil leve sit liv. Han skal ikke passivt lade sig glide med af livets elv. I enten eller tegner Kierkegaard derfor 2 forskellige livsformer for læseren. Den æstetiske og den etiske. Ved det æstetiske forstår Kierkegaard dog noget andet, end vi normalt lægger i udtrykket i dag. Han mener dermed den sanselighed og umiddelbarhed, der er hvert menneskes naturlige udgangspunkt i tilværelsen. I værkets første del præsenterer Kierkegaard os for en række livsformer. De spænder fra den laveste, der er sanselighed og intet uden sanselighed, repræsenteret ved Don Juan-skikkelsen, og til det menneske, der har erfaret tomheden i en ren æstetisk livsform, men som alligevel holder fast i den, velvidende, at den kun kan føre til fortvivlelse. Og det er her, i enten eller, Kierkegaard nedfælder de forbløffende ord på papiret. Gift dig, du vil fortryde det. Gift dig ikke, du vil også fortryde det. Gift dig, eller gift dig ikke, du vil fortryde begge dele. Enten du gifter dig, eller du ikke gifter dig, du vil fortryde begge dele. Le af verdens dårskaber, du vil fortryde det. Græd over dem, du vil også fortryde det. Le af verdens dårskaber, eller græd over dem, du vil fortryde begge dele. Enten du ler af verdens dårskaber, eller du græder over dem, du fortryder begge dele. Tro en pige, og du vil fortryde det. Tro hende ikke, du vil også fortryde det. Tro en pige, eller tro hende ikke, du vil fortryde begge dele. Hæng dig, og du vil fortryde det. Hæng dig ikke, du vil også fortryde det. Hæng dig, eller hæng dig ikke, du vil fortryde begge dele. Enten du hænger dig, eller du ikke hænger dig, du vil fortryde begge dele.